God hjertelig middag, kæreste. Ja, velkommen her til Kvindetemplets Facebook-gruppe, Facebook-side. Hvad har jeg på hjertet? Jeg har på hjertet, at det har lige været fuldmåne, og mange af os har endnu en gang været nede at mærke, nede at slippe gamle mønstre, gammelt ting, som ikke længere er sandt. Mange af os har også været rigtig udfordret, og er det til stadighed på vores, det kan være vores idéer, vores væsen, vores måde at være i denne verden på. Det er i det hele taget 2014 er fremkomsternes år. Det er der mange store seere, der har sagt. Jeg siger det også. Det vil sige, alt hvad der har været skjult, også for dig selv, kommer frem i lyset, så det kan blive belyst, opløst og oplyst og forløses. Det er ikke altid en behagelig, rar, lykkesfyldt englefryds klokke lyds rejse. Det kan være udfordrende fysisk. Det kan være fysiske smerter, gamle blokeringer, der opløses og oplyses og forløses. Det kan være udefra kommende mennesker, væsener, idéer, som udfordrer dig til en dans. En dans med dine egne skyggesider. En dans med, hvad er det, du vil? Hvor er det, du er på vej hen? Og hvem er du? Hvem er du? Ja, det er et godt spørgsmål. Hvem er jeg? Jeg er Bolette Geyer. Jeg er 45 år, og jeg er selvudnævnt helårsheks. Min vej er min vej, og det er der ikke nogen, der kan rokke ved, uanset hvad der sker. Min vej har jeg selv gået, kravlet, løbet, hoppet, danset. For øjeblikket vil jeg sige, at jeg går den. Jeg er den. Jeg er vejen. Ja. Når vi møder de her udfordringer, inklusive mig, hvad er det så, jeg gør? Hvad er det, du gør? Jeg kan vælge at sætte mig ned og græde, hvilket jeg ofte gør. Jeg kan vælge at gå i kamp. Så, nu får du en på bum. Det er også noget, jeg desværre indimellem gør, fordi jeg er ufattelig frihedselskende, stolt væsen. Og det kommer jeg nogle gange til at spænde ben for mig selv med. Den rette vej for mig, det er at huske mine guider. Dem, der taler ind i mit hoved. Altså, you know what? Husk at jeg er et spirituelt væsen, der har en menneskelig oplevelse. Mærke mit hjerte, og så centrere mig. Jordforbindelsen. Jeg er her. Jeg er lige nu. Jeg er til stede. Jeg er et væsen. Forankre mig i Gaias hjerte. Men også huske at have mit hoved og min krone og mit tredje øje i forbindelse med universets lys. Alle disse øvelser sidder jeg lige i øjeblikket og gennemgår igen og igen, fordi jeg skal bruge dem. Og jeg formidler dem videre. Så centrering, jordforbindelse, og så mærk din vej. Du er vejen. Styrken kommer indefra, styrken kommer nedefra og oppefra. Centreret i dit hjerte, i dit rodchakra, i dit solar plexus. Og uanset hvad det er, du er,